så er der ikke længe til at køre noget dørtræk. Så nu tager vi lige en kig ind i pitten. Og her tidligere på dagen, der hørte jeg, at der var 70 kører tilmeldt, så må ikke der er kommet lidt flere heroppe ad dagen. Det er sgu da hende der, Sandra. Nej, det er ham der, Morten. Ja. Thank you.
slår dog lige. Så kom ned af mig, Mathias igen. Yeah.